really go fast. Det gider vi ikke. Altså meget hyggeligt. Nu skal I ikke slås. Men så opfører jeg ordentligt. Nok til alle. Tænker de slog som sådan en dusk græs? Ja, det er meget romantisk. Det er ligesom vi sejler i sådan et lille landskab med små huse. But I don't think you can come into these small houses. No. No. Yeah, they are so sweet. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er ikke noget.